Well, så bliver det desværre officielt. Danmark er ude af EM 2020. Og som I ved, så elsker jeg bare at lave nogle videoer her bagefter, hvor jeg sidder og snakker det igennem, fordi det er virkelig rart, og specielt i dag mere end nogensinde, så har jeg virkelig brug for det, fordi ja, jeg er stadig ikke helt kommet mig over det. Jeg sidder op til det her dagen efter, og videoen kommer lidt sent ud, fordi som nogen af jer måske ved, det ved jeg egentlig ikke, men jeg var hjemme hos JK, som Opinji og begge, også at se kampen, og faktisk lige kom hjem i dag, fordi jeg overnattede over ja, hos JK og Opinji, og det er så også derfor, at min reaktion måske kommer en lille smule senere ud i dag, men det håber jeg ikke kan leve med. Om ikke andet, lad os snakke om kampen i går, fordi jeg føler, der er så meget at snakke om, og jeg ved næsten ikke engang, hvor jeg skal starte henne. Andet end måske at lade starte ud med noget positivt og sige, hold kæft, hvor er jeg stolt af holdet, mand, og det er jeg sikker på, at alle jer, der ser med også er. Det her, det var en slutrunde, hvor jeg gik ind til den, og jeg var optimistisk, men alligevel så ved vi også bare, altså i min livstid har jeg aldrig set en virkelig god slutrunde fra Danmark, altså sådan, hvor vi er gået så langt som nu her. Så endelig at opleve det, og opleve stemningen, og hvordan hele befolkningen bare samles om det her, det har været fuldstændig surrealistisk at opleve, og det viser også bare, at der er så meget positivt at se frem mod i fremtiden, altså det må vi ikke glemme, altså der er VM i fucking december næste år. Jeg brækker mig. Men anyways, der er VM snart, og så er der allerede EM om 3 år igen, og prøv at høre, Julemand, han har overrasket mig. Jeg vil ikke sige, at han har overrasket alle, fordi han har haft mange, der har støttet ham faktisk siden starten. Jeg var en af dem, der var sindssygt meget imod at hyre ham, men hold nu kæft, han har virkelig vist mig, at jeg skal bare holde min kæft, fordi han har virkelig gjort det godt, og også bare alle de unge spillere og det talent, vi har at vælge imellem, altså det er helt sindssygt at tænke på. Så ja, om ikke andet, så det her måske bare en turnering, vi kan kigge tilbage på og sige, like, det er ligesom i 84, hvor Sepp Piontek kommer ind, og vi når semifinalen. Sjovt nok også ved en EM-slutrunde faktisk. Og så går der, well, 2 år senere klarer vi os også godt til VM. Så går der alligevel lige nogle år, før vi 92 endelig får en slutrunde succes. Den helt store, hvor vi vinder trofæet. Jeg satser på det vi ser igen her. Det her, det var bare starten. Til VM kommer vi til at gøre det godt, og forhåbentlig før eller siden, så hiver vi også det store trofæ hjem. Come the boys. Vi fucking tror på jer. Men ja, det er bare den følelse, jeg sidder med, når det kommer et stykke. Det er stolthed over, hvor vanvittigt godt vi har klaret sig i den her slutrunde. Måden vi har rejst os på efter alt det med Eriksen og så videre. Det er, altså jeg havde ikke set det komme. Jeg havde virkelig ikke set det komme. Altså de 2 første kampe, så tænkte jeg, ja, det her kan kun gå galt nu. Men at vi simpelthen ender op i semifinalen. Vi smadrer Wales. Vi slår et stærkt tjekkisk mandskab. Og vi spiller lige op med England, eller altså resultatmæssigt gjorde vi måske ikke så meget spilmæssigt, i hvert fald ikke senere hen i kampen, og det fører jo så til selve kampen, fordi ja, det mål Damsgaard scorer efter, hvad var det, en halv times tid eller sådan noget, jeg kan ikke engang huske, hvornår det var i kampen, seriøst, jeg føler ikke rigtigt, jeg har noget overblik over, hvornår tingene er sket i kampen, men jeg ved bare, at vi scorer til 1-0. Damsgaard, vanvittigt frispark. Den fart, han får på bolden, og det dyk, den lige laver, så Pickford lige præcis ikke kan nå og gøre sig klar på den, det er for vildt. Det er sindssygt. Vanvittigt godt mål af Damsgaard, og nogen vil jo sige, han spiller ikke i Serie A i næste sæson. Det håber jeg jo faktisk, han gør. Jeg håber nemlig ikke, han laver den der typisk danske spiller at være sådan, jeg klarer det godt, nu tager jeg lige til et eller andet stort hold, fordi altså ofte er det Premier League, det er altid Premier League, danske spillere ender op i, og det går aldrig godt. Så jeg er glad for, at sådan en som Damsgaard endte op i Sampdoria, i Serie A, måske lidt mere ham, så jeg håber også, at han bliver der. Det håber jeg virkelig, fordi jeg tror kun, han kan skuffe, hvis han tager skridtet allerede nu. Men ja, Damsgaard vanvittigt mål, og jeg skal lige det høre. Jeg har set en del, det er så kun engelske fans, jeg har set skrive det faktisk. Jeg har set folk skrive på nettet, at der ikke var frispark til Danmark, fordi der var Shaw, han hiver Christensen eller AC ned. Jeg skal bare være helt ærlig at sige, og det har absolut ingenting at gøre med mit bias. Jeg forstår ikke, hvordan folk ikke kan sige der, eller hvordan folk kan sige der ikke er frispark. Like, Shaw har legit armen rundt om AC.
den rugby-tackling, vi spiller fodbold. Det forstår jeg ikke, den ting jeg slet ikke kan. Altså, du kan stille spørgsmålstegn ved mange beslutninger, dommeren tog, selv også i Danmarks favør, men at dommeren ikke burde have dømt frispark i Danmark, der, den del kan jeg slet ikke lige forstå, så oh well. En anden ting, vi måske var heldige med dommerbeslutninger, det er der, hvor Kane egentlig, der bliver jo sådan set begået et straffespark på ham, men der bliver så vurderet, at der er frispark i stedet for. Den synes jeg godt, vi måske kan sige, at vi var heldige omkring, hvis man skal komme på et eller andet. Så ja, man kan sige, at dommeren har måske også været, ikke på vores side, men vi har også fået nogle beslutninger med os, og det har vi også i de tidligere kampe mod Wales for eksempel. Så, men det er jo sådan set irrelevant nu. Faktum er, at vi kommer foran, Sterling udligner, og de lagde egentlig et godt pres på der, eller Sterling udlignede ikke, men det var sådan set Kjær, men okay, hvis Kjær ikke havde ramt den, så havde, well, jeg vil sige, at Sterling havde sparket den ind, men det er Sterling. Så måske, måske har Kjær faktisk lige reddet Sterling fra at, altså fra at lave turneringens afbrænder. Altså, jeg fik bare flashback til Lyon lige der. Manchester City Lyon i Champions League sidste sæson. Men det er sådan set en eller anden snak. De får udligning i England, og de lagde os pres på der. Så kommer vi til halvleg, og man kunne godt se, at spillerne var rigtig meget klar på, at vi skulle bare til halvleg der. Og dommeren vælger altså at lade, nej, det var ikke engang. Nej, det var sgu i, det var ikke i første halvleg, han lød tillægstiden køre langt. Det var først senere. Men vi kom til halvlegen, og vi kunne godt se, at spillerne var sådan, ja, det var faktisk meget rart. Så kommer vi ud til anden halvleg, og igen, jeg føler virkelig, England fik, jo mere kampen skred frem, jo mere tag fik de overtag. Er det et ord? Jeg kan slet ikke snakke, oh well. Men I ved, hvad jeg mener, jo mere styr fik de som på kampen, England. Det var dem, der sad på det. Så ja, jeg synes sådan set også, efter vi kom ud til anden halvleg, var det lidt den samme historie. Vi var ikke, altså, vi var smadret. Vi var eddermame smadret. Og jeg føler, og det er hårdt at skulle sidde og lave kritik nu, fordi det føler man er det sidste, man har lyst til ovenpå alt det, vi har oplevet indtil videre. Men jeg føler også, at jeg har brug for at komme ud med det her. De udskiftninger, som Kasper Juhlmann lavede, det var det, der ødelagde kampen for os. Det var virkelig det, der ødelagde kampen for os i går. Jeg synes ikke, det gav, altså, jo, det giver mening at tage Dolberg og Damsgaard ud, fordi det er spillere hele turneringen, der ikke har spillet meget. Altså Damsgaard, det er så tydeligt at se Damsgaard for at vide, du spiller 60 minutter, du giver den gas, og så bliver du skiftet ud til den anden side. Men problemet er, Damsgaard er måske vores mest kreative spiller. Han er i hvert fald en spiller, der tør udfordre meget, og tør skabe ting på egen hånd. Og vi har Dolberg, som er god til at komme ind og finde afslutningerne. Han gjorde det, der var godt nok offside på den, han fik med, ja, hvis jeg husker helt rigtigt, han havde en enkelt afslutning i anden halvleg, som der var offside på, men det er det, han kan, komme ind for bolden, lave afslutningerne. Han er mere en target man. Og problemet er, når vi så skifter både Damsgaard og Dolberg ud, så var vi absolut trash op foran. Vi skabte ingenting, absolut ingenting. Og igen, I må ikke tage som jeg sidder og skal sidde og svine alt muligt til, det er ikke det, det handler om, men jeg synes bare, at når man kigger på kampen overordnet, det er så tydeligt at se, at fra det tidspunkt, fra det 60. 20. minut, der havde vi absolut ingenting at komme efter i den kamp der. Altså Damsgaard og Dolberg at skifte dem ud, jeg ved godt, ja, det er bare meningen, det er sådan, han har gjort det, Juhlmann, men jeg synes, det er forkert, fordi vi endte ud med at have et angreb, der bestod af Braithwaite og Yusuf Poulsen. Jeg ved ikke, om jeg lyttede til podcasten her den anden dag, men for jer, der har, og for jer, der ikke ved det i hvert fald, så er jeg den mest kritiske person, I kan finde, af Braithwaite og Yusuf Poulsen. Jeg synes, det er klart to af de dårligste, det er et hårdt ord at bruge, men de er nok de to spillere på holdet, jeg har de mindste forventninger til overall i sådan en kamp der. Jeg synes, Bradford gjorde det egentlig okay i går, og Yusuf kom også ind og gør det fint, men det er ikke godt nok, når vi skal score mål. De er ikke målscorer, de to. Og da vi havde dem op foran, jeg sad selv og sagde det i går, jeg sagde, det er det mest tandløse angreb i hele den her slutrunde, det er de to op foran.
af alle hold. Altså det er det to spillere, der spiller i store klubber, men som er sindssygt middelmådige, synes jeg personligt. Og igen, det er fandme voldsomt at skulle sidde og sige sådan nogle ting nu, og det er ikke, I må ikke tage det på en forkert måde, men jeg føler, det er det, der ødelagde kampen for os. Så ja, lad mig høre, hvad I synes om det. Gjorde Juhlmann det rigtigt? I don't know. Man kan sige, at vi var så også uheldige med, at mange af de andre udskiftninger, han skulle lave, var på grund af skader. Altså, AC kommer ud på grund af, at han var helt smadret. Altså, vi har sådan en spiller som Delaney, der også bare var helt fucked. Og så kommer Mathias Jensen ind i forlænget, og så går han ud et kvarter senere, fordi han også har skadet. Altså, vi var heller ikke heldige, så der er ikke så meget mere, man kan gøre, men jeg gad godt have set en spiller som Skov Olsen. Jeg ved godt, han ikke har spillet så meget i den her slutrunde, men for fanden, han kan vel tilbyde mere, end Bradford og Yusuf kan. Er det bare mig? Det synes jeg. Og så forstår jeg heller ikke, hvorfor at en mand som Cornelius ikke kommer ind. I stedet for Jonas Vind, vil jeg nok sige. Fordi Corner kom ind mod Wales, og havde nok de bedste 20 minutter, jeg nogensinde har set ham spille. Altså, det var helt vanvittigt, hvor sindssygt han var, da han kom ind. Så jeg forstår, hvorfor han ikke kom ind i stedet for Jonas Vind. Men igen, der kan være grund til det. Jeg skal ikke sidde og spekulere det. Jeg skal ikke sidde og sige, at Juhlmann er en kæmpe fraud, fordi han har jo selvfølgelig taget en beslutning, som han har meget mere styr på, end jeg har, sjovt nok. I mean, det giver lidt sig selv. Så han havde sikkert en plan med det, og det er, hvad det er. Men igen, jeg føler alligevel ud med den her kritik også, fordi jeg føler, det er noget, der bliver overset rigtig meget, specielt af danskere, fordi der er en ting, der fylder mere end noget andet. Og det var dommerpræstationen. Og lad os bare være ærlige med det samme og sige, det var nok, hvis ikke den værste, så i hvert fald en af de værste, vi har set ved hele den her EM-slutrunde. En EM-slutrunde, jeg ellers har været så tilfreds med dommerpræstationer all over the board. Jeg synes nærmest samtlige kampe, at jeg er så tilfreds med den linje, der blev lagt. Helt fra allerede den allerførste kamp, åbningskampen i Italien og Tyrkiet, var jeg så glad for, at der blev lagt den her linje med, at VAR skal ikke gå ind og give alle mulige bullshit calls, og det her med handsreglerne. Jeg synes virkelig, at det har spillet den her turnering, så det er så ærgerligt, at der har været nogle lidt mere suspekt dommerpræstationer. Det må man jo så tage med. Alt kan ikke være perfekt, men i går var det desværre bare en perfekt demonstration i, hvordan man som dommer fuldstændig kan ødelægge en ellers fantastisk fodboldkamp. Lad mig bare starte med at sige, når det kommer til stykket, så var der kun et hold på banen i går, der fortjente at vinde, og det var England. Og det indrømmer jeg blankt. Der er ikke noget at komme efter. England var det bedste hold. Det var dem, der forsøgte på mest. Det var dem. Det er så også bare unfair, at du har Kyle Walker, der åbenbart har 999 stamina. Altså, manden blev ved med at løbe. Du kan skifte en mand som Grealish ind og tage ham ud igen for at skifte Trippier ind. Så kan du sætte en mand som Foden ind. Du kan sætte... Altså, han brugte ikke engang Rashford og Sancho. Det er fuldstændig crazy at tænke på, hvor latterligt meget talent de har, ingen at vælge imellem. Så ja, det var så også bare rigtig uheldigt, og Southgate gjorde det virkelig godt med ligesom at manage hans udskiftninger. De havde næsten ikke brugt nogen, så gik vi ind i ekstra tid, og så kunne han bare fyre fresh folk ind, og vi var en fucking mand i undertal. Det var så slemt, det var. Så ja, der må jeg give Southgate big up for det. Altså, det kan han virkelig. Taktikken, not so much, men det der med mandskabsbehandling og have en plan at følge den, det gør han bare. Så fair play, Southgate. Southgate ball er ind. Jeg troede aldrig, jeg skulle sige det. Men det er godt lavet. Men ja, dommerpræstationen var i hvert fald alt andet end godt lavet. Jeg synes, der var meget mærkelige calls hele vejen igennem. Til begge hold, som jeg også var inde på tidligere. Men det, der jo så selvfølgelig tager overskrifterne, det er Harry Kanes straffesparksmål. Hvor det var nærmest bare sådan den ene forfærdelige hændelse efter den anden. Du har to bolde, der er i spil, som ikke bliver fløjtet for. Det skal så siges lige på det punkt, at jeg er faktisk ikke sikker på, hvad reglerne er. Jeg har hørt, at selvfølgelig skal spillet stoppes, men I mean, jeg skal heller ikke sidde og sige, at spillet skulle bare stoppes, fordi lige i den situation, vi havde, der, fordi jeg ved det faktisk ikke. Og jeg vil heller ikke sidde og gøre mig så grin og sidde og sige, at jeg ikke rigtig ved noget om.
Men man kan selvfølgelig sige, hvis reglen er, som jeg tror den er, som jeg har set, som man har set før, den er blevet kaldt, det der med, at der er to bold på banen, så skal spillet stoppes, så er det jo lidt sus, det ikke bliver gjort. Men okay, så har vi bagefter Sterling's dive. I mean, som en fyr, der ser Premier League hver eneste runde, så er jeg ikke overrasket over at se Sterling smide sig ned ved bare den mindste kontakt. Det er Sterling i en nødskal. Han er bare en kæmpe kont, og jeg skal sidde og beherske mig rigtig meget for ikke at svine ham sindssygt meget til her. Det vil jeg ikke gøre, fordi han spiller spillet. Desværre. Og hvis han ikke smider sig, så bliver der aldrig dømt noget. Jeg vil sige, jeg synes det er tyndt. Jeg synes straffesparket er sindssygt tyndt. Ja, der er minimal kontakt, men Sterling er allerede, Sterling har jo helt lagt sig ned, da han bliver ramt. Sterling, han mærker lige kontakten, siger, au, jeg blev ramt. Okay, sorry, jeg skulle lige ud med det. Men, please ikke klip det der ud af kontekst, for fuck's sake. Men, han smider sig ned, og der bliver dømt straffesparket. Og I mean, problemet ved det her, det er, at hvis VAR skal komme ind og gøre noget ved den, så skal det være en clear and obvious error. Det er det, vi har hørt, det er blevet sagt 5 milliarder gange, også selvom det ikke altid er det, der er tilfældet, men det er blevet sagt 1 milliard gange, og så må man jo kigge på det og sige, jamen, dommeren dømmer frisparket selv, på egen hånd. At den så bliver kigget igennem af VAR bagefter, og de siger, er det tydeligt, at dommeren har lavet en fejl ved dem, det her straffespark? Jeg ved godt, jeg siger det her med risiko for at miste mit danske statsborgerskab, men nej, der er ikke snak om en clear and obvious error, fordi der er bare en lille bitte smule minimal kontakt. Det vil sige, hvis man kigger med VAR og siger, jamen er det tydeligt, at der skulle have været, altså der ikke skulle have været dømt straffespark? Måske ikke. Jeg vil sige, jeg er på det punkt, hvor hvis dommeren ikke havde fløjtet for straffesparket først selv, så skulle VAR heller ikke have gået ind og gjort noget anderledes. Men omvendt så er det præcis den samme logik, der spiller ind, når jeg siger, jamen dommeren dømmer straffesparket først, derfor skal der heller ikke trækkes tilbage gennem VAR. Forstår I, hvad jeg mener? Så ja, det dømmes, og det er forfærdeligt, det er elendigt, men it is what it is. Jeg synes ikke, VAR skal gå ind og gøre noget ved det. Det er sådan set imod. Men ja, Schmeichel, han er ved at tage den, han er fandme lige ved at lave en VM i Rusland imod Kroatien der. Desværre så, det er også lidt uheldigt, fordi man kan jo se, at Schmeichel faktisk bare har lyst til at gribe bolden, i stedet for at give en retur, men det er måske faktisk det, der gør, at han giver returen, fordi omvendt, så kunne han også bare puffe den væk, men I mean, du kan ikke klandre Schmeichel, han tager bolden, og det er så bare, så det er bare scripting, når det er bedst, at Kane selvfølgelig når at få fat på returen, så ja, kom igen Schmeichel, han spillede fucking vanvittigt i går, Schmeichel, han tog alt, altså det var et selvmål, og et bullshit straffesparks rebounds mål, han lukkede ind, ja, det er så absurd, at vi røvede på den måde, men Schmeichel kan være stolt, og det kan hele holdet generelt også, så ja, man kan sige, det sidste kvarter af ekstra overtid, forlænget spilletid, var det ord, jeg lidt efter. Altså der, ja, vi havde ikke det helt store. Vi kom faktisk op og fik nogle hjørnespark og gjorde det lidt spændende til sidst. Men prøv at høre her. Alle vores spillere var trætte. Kjær humpede legit sådan de sidste 5 minutter. England lavede en klassisk og bare kørte den rundt mellem deres egen rækker. Og det skal de også selvfølgelig. Der er ikke noget der. Men ja, en mand i undertal. Alle spillerne var trætte. Og det var bare ikke vores kamp i går. Så jeg synes, når alt kom på stykket, så er det fortjent, England vandt. Jeg hader at sige det, men jeg har ikke noget imod de engelske spillere. Det er mere fansene, det er medierne. Altså jeg ved ikke, om jeg tog et screenshot af det, men Sky Sports havde lagt en artikel ud med Kasper Hjulmand, der udtaler sig og siger, at han er bitter oven på kampen i går. Og admin bag den Sky Sports account, der lagde den op på Twitter, han vågnede op, og han valgte violence. Han skrev bare grin emojis og lagde det op. Og jeg var også bare sådan, det er overhovedet ikke journalistisk integritet, men det er det, jeg mener. Det er det, jeg hader ved det. Og vi har også de engelske fans, der
buer den danske nationalsang. Jeg ved, at de danske fans også gør det. Og der er sikkert også mange, der gør det. Og det er forfærdeligt. Please bare fucking stop med det. Det er mangel på al respekt. Og så har du den ene engelske fan, der sidder og fyrer den der laserpind ind i Schmeichels øjne, da han skal tage straffesparket. I mean, det er sådan nogle ting, der gør, at igen, jeg har ikke noget... Altså, i før turneringen havde jeg sagt, nå, men England, ja, jeg har et godt forhold til dem. Jeg ser mange af spillerne fra England på en ugentlig basis. De har endda tre spillere i truppen, der fra det hold, jeg støtter. Så jeg har ikke noget imod at kunne unde England og gå langt og få en succesfuld slutrunde. Men når det er på de præmisser, når du har fansene, der opfører sig sådan, og er mega arrogant og højrød, og du har også... hvad hedder det, fanset, der efter kampen mod Skotland sagde, at Southgate var elendig, han skulle fyres, England ville ikke nå en skid, og nu jubler de så om, at de har støttet holdet hele vejen. Are you fucking... Jeg bliver så frustreret, men det er derfor, jeg laver videoen, for det er dejligt at komme ud med. Som sagt, medierne og pundits og så videre, der, det er dem, jeg ikke kan undgå. Det er det, der irriterer mig. Det er derfor, det er så frustrerende, at England gik videre, fordi jeg vil ikke have noget imod normalt at se England nå langt til turneringen, men på baggrund af alt det, vi har oplevet indtil videre, så synes jeg bare, det er forfærdeligt. Så prøv at høre her. Italien, I har et fucking job på søndag. I har et job. Please vil I ikke love mig, at I giver den alt, I har, og smadrer de fucking englænder. Please, man. Jeg har aldrig været større fan af Italien. Og problemet er, selv her den anden dag havde jeg Italien. Fordi alt det, de lavede med selv at dive imod Spanien og Immobile, der... Altså efter... Men var det egentlig? Men var det mod Spanien egentlig? Nu blev jeg faktisk i tvivl, om det var mod Spanien, de gjorde den. Eller var det kampen før? Nej, det var mod Belgien, de gjorde det. Det var mod Belgien, de gjorde det. Glem det. Men same point... Altså, Italien var heller ikke særlig begejstret over, men jeg er mere begejstret over dem end England, fordi Italien har i det mindste spillet bedre fodbold. Det har, efter min mening, været det bedst spillende hold i den her slutrunde. Så ja, alt i alt, når det kommer til stykket, tillykke til England. Igen, det var det bedste hold, og hvis det ikke var på den... Altså, hvis I bare kunne score på nogle af deres chancer, udspillet os, lavet klassemål, fair play, men hvis vi går ud på den måde, det gør fandme ondt. Men... Igen, alt i end of the day, det var fortjent, så tillykke til England, og hvor vil jeg bare gerne lige afslutte den her video, fordi det har været, ja, jeg har fokuseret på meget af det negative, det er selvfølgelig klart, vi tabt, men prøv at høre her, altså, det her, det er en slutrunde, vi kommer til at kigge til, jeg kommer til at fortælle mine børn om den her sommer, og jeg kan faktisk mærke, ved jeg allerede sidder og siger det her, så bliver jeg faktisk lidt rørt, tårerne sådan, skal lige kæmpe for at holde dem tilbage. Det her, det er en slutrunde, jeg aldrig nogensinde vil glemme. Det er altså en sommer, hvor man føler, at der var... Altså, bare den måde, landet har samlet sig på, det... Ja, jeg er pissestolt af, hvor godt vi har klaret os. Jeg er pissestolt af, hvad danskere lige pt. Holdet har simpelthen gjort os alle ualmindeligt stolte. Og det, jeg ved, at når det, alt det her kommer mere på afstand... Jeg tror, det er sådan en ting, man... aldrig rigtig vil komme over, for det er skuffelse, det er ævelse. Altså, selvom 20 år, når jeg fortæller mine børn om det her, så vil jeg stå og sige, vi røg ud på et lortet straffe af Harry Kane, men jeg vil også, når det kommer på afstand, så vil jeg også være sådan, okay, prøv at høre, det var en af de bedste somre i mit liv. Og jeg vil sige, at det var den bedste slutrunde i mit liv, men forhåbentlig kommer jeg til at kunne fortælle om en lidt bedre slutrunde i den seneste fremtid, eller i den senere fremtid. Så ja, alt i alt, jeg vil ikke engang sidde sådan nu, jeg ved godt, jeg har været lidt efter både Yusuf og Bradford, det var ikke som sådan, fordi jeg skulle sidde og klandre dem, altså, det var ikke deres skyld, vi tabt. Jeg følte bare, jeg ville ind på kritikken, fordi jeg føler, det er noget, der bliver overset rigtig meget af sådan alle danskere, så jeg vil bare lige nævne det for at høre, hvad I selv synes, er I enige i den antagelse, fordi når det kommer til stykket, så er der ikke en eneste spiller på det hold, jeg ikke er isse stolt af. Altså, selv Yusuf har scoret mål, Bradford har scoret mål. De har gjort det godt, de har givet alt. Du kan ikke bebrejde dem for ikke at give alt. Det har hver en eneste spiller på det hold gjort igennem hele slutrunden. Mæle har været sindssyg. Det var ikke hans bedste kamp i går, let's be real. Det var faktisk virkelig en dårlig kamp af ham, men han har så også bare carried det her hold i samtlige andre kampe. Altså, Pierre Emil har været sindssyg. AC, Kjær, Vestergaard, Schmeichel. Altså, well, jeg kunne sidde og gå igennem hele holdet. Det kunne jeg faktisk virkelig. Så ja,
alt i alt, når det kommer til stykket, prøv at høre, at det, jeg er pisse stolt. Vi gjorde det pisse godt. Og ja, vi skal bare nyde resten af sommeren. Vi skal håbe, at Italien flækker England på søndag. Og ja, jeg ved ikke engang rigtig sådan, hvordan jeg skal afslutte det her, men det var mine tanker oven på kampen. Jeg håber, I nytter også set med og lytte med. Ja, det er sgu vildt. Det er vildt. Jeg sad og tænkte, om der er ting, jeg har glemt at nævne. Jeg føler, jeg har været rundt omkring det hele. Altså, jeg vågnede virkelig op her til morgen, som jeg også skrev på Twitter. Altså, det er sådan en, det der, hvor du vågner op, og lige et spilsekund tænker du, at jeg vågner op fra en drøm. Og så slår det dig. Fuck. Du er vågnet op, efter Danmark lige røg ud i går. Så ja, it is what it is, men prøv at høre, at Danmark, I har gjort ikke kun mig, men en hel nation stolte. Det er ligegyldigt hvad, så er det her en kæmpe, et kæmpe præstation, I har leveret. Og det kan man ikke komme udenom. Så ja, mere der ikke at sige end tusind tak, fordi I sidder med alle sammen selvfølgelig igen. Jeg siger det her hver gang, men jeg er så utrolig glad for, at jeg har den her mulighed for at lave det her video her, komme ud med følelserne, fordi jeg kan godt mærke, at jeg kunne ikke sidde med det selv. Det kunne jeg virkelig ikke. Så ja, det er virkelig rart. Jeg håber, I får noget af det selv også. Og så er der selvfølgelig ikke så meget at sige, forhåbentlig kommer der flere videoer fra min side af inden så længe. Nu har jeg tiden til det. Nu er EM så snart ved at være overstået, så der kan være fokus på så mange andre ting. Så ja, fingers crossed. Mere der er, jeg kan sige en tusind mange gange tak, fordi alle de smager sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til os mere. Og vi ses.